sammen! Hej! Så i dag er mig og Karoline gerne have pause her, fordi vi har været i Rosengårdscenteret i dag. Vi har været i sådan mange forskellige butikker og sådan noget, og vi har også, vi har været i Matas, og jeg har så også lige lagt nogle andre ting ned i min Matas-pose, som jeg sådan har købt for et stykke tid siden. Vi har så nogle her, vi lige kan filme. Så ja, det skulle I bare lige vide, det er sådan over en måned og sådan noget, alt muligt sådan. Så jeg har lige lidt flere ting med, også en bluse, som jeg har købt for et stykke tid siden. Okay, så hvis I måske ikke kan se på kvaliteten, så er det sådan lidt forbedret, eller jeg ved ikke om det er, men ja. Jeg har i hvert fald købt mig et nyt kamera, og det er et Canon EOS 650D. Jeg havde købt det, fordi jeg gerne ville have det med til London og sådan noget, når jeg skal på ferie. Men jeg har også købt det, fordi jeg gerne vil bruge det til at filme med. Men jeg har også mit gamle, som jeg stadigvæk også godt vil bruge. Så jeg skifter sådan lidt imellem, om jeg bruger mit nye, som er Canon EOS 650D, eller om jeg bruger det her JVC eller noget Vario eller noget. Halløj. Men I kan jo selv lige skrive, hvilken kvalitet I bedst kan lide og sådan noget. Og så har jeg også købt det her System Camera Starter Kit, som er det her, hvor der er en kamerataske, sådan et, hvad hedder det, SD-kort. Og sådan en klud, man kan vaske sin linse med, og sådan en... Altså den er ikke våd, Anna. Det er ikke vasket fra. Tør ikke. Ja, okay. Man kan tørre sin linse med. Og så har jeg købt et kamerastativ, som mit kamera står på lige nu. Men ja, det kan både holde mit Canon EOS 650D og det her kamera, så det er meget godt. Men det har i hvert fald været i H&M. Jeg har købt den her cowboy skjorte, og det koster 200 kroner. Skulle du ikke lukke din med, Anna? Nej, det er meget dejligt. Jeg har så købt den her cardigan her, som jeg faktisk har let efter i helt lang tid, så jeg var mega glad, da jeg fandt den. Den har sådan vildt fedt mønster og sådan. Kan jeg vildt godt lide den, og den kostede 129. Så købte jeg sådan en her. Den her. Sådan en, hvad er det, sådan lyserød? Og sådan en blonder. Og den kostede 130 kroner. Og så har vi begge to købt den her. Som ser sådan her ud. Og så er den sådan en hætte. Sådan en. Den er sådan. Ja, og den her ting, som vi vil have på her i dag. Koster også kun 130 kroner. Så har vi været i Only, eller der var jeg været for et stykke tid siden. Og det er i hvert fald ikke en ting, jeg har købt her i dag, men det er en ting, jeg har købt for et andet tid siden, men der var Karoline også med at købe den. Men det er i hvert fald den her, som så sådan noget, det er sådan en bluse, og så står der Take me to Paris, New York og London. Så var jeg i Pinterest, det er mega sej pose. Men der købte jeg den her. Og den kostede normalt, var det ikke 500 kroner? Jo. Men den var blevet sat ned til 300. Så har vi været i Sparks, og jeg har ikke købt noget tøj, men jeg fandt ud af, at de åbenbart havde Elf, og jeg var helt oppe at høre, og jeg var sådan, og så endte det med, at jeg købte 5 ting fra Elf. Okay, så det første, jeg købte, det er den her Elf Studio Stipple Brush. Den ser sådan her ud, den er mega sej, den har sådan, ja, jeg ved ikke, den har sådan en beskyttelse på, så ser den bare sådan her ud. Sådan vildt blød. Så har jeg købt den her Eyelash and Brow Band, et eller andet. Den her, som man sådan kan ræse sine øjenbryn og sådan øjenvipper, eller hvad man nu sådan siger, ud med. Så har jeg købt den her Regular and Waterproof Mascara Duo, som er der for deres essentiallinje, og jeg forventer ikke særlig meget af den her mascara. Men jeg vil gerne bare prøve den, og det er sådan, at der er sådan en normal mascara der, og så er der sådan en vandfast mascara. Og den er bare i farven Black. Så har jeg købt den her Baked Blush, som er i farven Peachy Cheeky. Den ser sådan der ud, den er vildt flot, og så, ja. Den ser sådan der ud, jeg kan lige prøve at swatche den. Der. Sådan der ser den ud, den er vildt flot. Og det sidste jeg har købt, det er den her, som er deres Tone Correcting Powder, som er sådan gennemsigtig, når den kommer på. Det ser sådan her ud, den minder lidt om deres Contouring Blush and Bronzing Powder. Og så indeni, så har den sådan et stort spejl, og så ser den sådan her ud. Så har vi været i Matas. Først jeg købte, det var den her Jogo, hvad, jeg kan ikke udtale det. Jogo B Peel Off maske. Peel Off mask, black maske. Så købte jeg også noget andet, det er sådan en mors dagsgave, og den har jeg lagt derhjemme, og er blevet pakket ind. Jeg har 8 ting, jeg skal vise jer. 6 af tingene, det er nogle, jeg har købt for lang tid siden, så det er sådan lidt. Men jeg vil i hvert fald bare vise jer dem, jeg har købt for lang tid siden, og så siger jeg, når det er, at det er dem, jeg har købt for ikke så lang tid siden. Jeg har købt Maybelline The Rocket Volume Express, eller hvad den hedder. Og den er i farven Black, og den har sådan en mega stor børste, og den er virkelig god.
Og jeg mener, den kostede 110 eller sådan noget. Jeg købte den lige, da den var kommet ud. Så jeg har købt den her læbestift her, som også er fra Maybelline. Og den er i... Det er deres Color Sensational Lipstick eller sådan noget. Og den er i farven 862 Golden Pearl. Hvis I kan se det der. Og den ser sådan her ud. Den er sådan mega flot, når den først kommer på læberne. Der. Jeg ved ikke, om I kan se den. Den er sådan meget neutral. Og så har jeg købt den her Maybelline Master Precise Liquid Eyeliner. Og den var nemlig på tilbud, så derfor ville jeg virkelig gerne købe den. Eller ville gerne have den. Og den ser bare sådan her ud. Den er vildt sej, og den er bare i farven black. Og så ser den sådan her ud, og den er virkelig god til bare at tegne sådan en tynd og flot linje med. Så har jeg købt den her Essie Good To Go topcoat, fordi jeg manglede sådan en topcoat, der ikke sådan smattede det hele ud. Og jeg hørte, at den her den ikke skulle smatte det hele ud. Den ser i hvert fald bare sådan her ud, og ja, jeg tror, den er rigtig god. Jeg elsker Essies nejlak. Og så har jeg købt den her Matas Peel Off maske, som er sådan lidt mere skånsom end den der Jogo B maske, men den er rigtig god, den her. Og så har jeg købt den her Maybelline Dream Fresh BB Cream, som jeg tænker mig, at jeg måske skal med, når jeg skal på ferie og sådan noget. Og min er bare i farven light. Og den har nemlig SPF 30 i. Står lige der. Den er i hvert fald rigtig god. Så til de ting, jeg har købt i dag, der har jeg købt den her Max Factor. Hvad hedder den? Color Elixir Giant Pin Stick eller sådan noget. Den var så sådan her ud. Og det er sådan en stor læbeblyant. Og den er i farven 20 Coral. Og den er virkelig flot, og jeg kan faktisk godt huske, at du smadrede en. På et tidspunkt, jeg kom ind i Max, så smadrede Karoline en. Men den ser i hvert fald bare sådan her ud. Den er virkelig flot. Sådan der. Den er i hvert fald rigtig flot. Og det sidste har jeg købt den her Essie nejlak, som er virkelig flot, og den er i farven Mint Candy Apple. Og jeg har hørt så meget om den her, og jeg synes bare også selv, den er vildt flot. Så jeg vil bare virkelig gerne have den. Og det er en vildt flot sommerfarve. Det er sådan mintagtigt. Og så den sidste butik, vi har været i, det er Arnold Husk. Jeg købte den her One Direction, den Ultimate Direction Shopper. Og sådan her. Jeg har købt den her Justin Bieber Glitter Stick Pack. Altså sådan nogle, hvad hedder det? Sådan nogle klistermærker. Ja, klistermærker. Det er sådan her ud. De er virkelig seje. Sådan. Den der, det er nok min yndlings. Og så det sidste, jeg købte, er den her One Direction notesblok. Eller bog. Og det er faktisk i dag, at de skulle spille i København. Jeg har i hvert fald tænkt mig, at jeg vil bruge den her i skole og sådan noget. Eller bare til at skrive ting ud i. Men ja, det var det. Jeg håber, I kunne lide den her video her. Og ja, så ses vi bare i næste video. Hej hej! Hej!